Det er pinse søndag, og det er jo altid spændende. Det har altid været sådan en af de der søndag et eller andet sted, hvor jeg tit har ønsket måske andre skulle komme og prædike, fordi jeg tænkte, de kunne nok sådan med bedre sådan med saft og kraft og så videre. Men det faldt på mit lod den her gang, og det er jeg egentlig ganske godt tilpas med. Og har egentlig også en oplevelse af, at Gud han også ønsker at berøre os, og berøre os alle sammen. Vi fejrer i dag sådan en af de der allermest bemærkelsesværdige dage på året et eller andet sted. Det er mere en åfestival i kristen regi, og det er mere en for nogens vedkommende sådan en mini-sommerferie sådan før tid. Det er sådan et sted på året, hvor vi på en eller anden måde kan mindes det, som et profetisk ord fra Gamle Testamente fra Joel 3 blandt andet bliver opfyldt. Og jeg tænker bare, at vi vil læse det. Det er et helt kapitel. Det er ikke så langt. Men der står sådan her. Og det er egentlig, hvor Gud han gør opmærksom på overfor israelitterne, at der er forskellige plager og så videre, som de undergår på den ene og på den anden måde. Og Gud han lover, at han griber ind. Og så siger han så på det her tidspunkt, at en gang herefter, står der i kapitel 3 fra starten af, en gang herefter vil jeg udgyde af min ånd over hele menneskeheden. Alle vil komme til at profetere, både mænd og kvinder. De gamle vil få åbenbaret min vilje gennem drømme. De unge vil få det gennem syner. Selv mine ringeste tjenere vil blive fyldt med min ånd, og de skal profetere. Jeg vil gøre utrolige ting i himmelrummet og på jorden. Blodsudgydelser, ildbrande og røgskyer. Solen skal formørkes, og månen skal blive mørkerød som blod, før Herrens store og frygtindgydende dag kommer. Men enhver, der råber til Herren om hjælp, vil blive reddet. På Sions bjerg og Jerusalem skal der være frelse at få, sådan som Herren har lovet. Ja, alle, som hører Herren til, vil blive reddet. Og sådan som jeg læser det her, så er det sådan et ord, som et eller andet sted spreder sig over nogle tusind år. Fordi at både så er der et løfte om, at Helligånden vil komme, og at på et eller andet tidspunkt, så får den her jord i dens nuværende form, den får et endeligt, og Gud han, Jesus han kommer igen. Men alt det her med blodsudgydelser og ting og sager, det får vi jo lov til at opleve en lille smule af rundt omkring i verden. Vi er meget forskånet her på vores breddegrader, men der er steder i verden, hvor det virkelig går hæt til, både med forfølgelser og med naturkatastrofer osv. osv. Men for mig personligt, så har det her med højtiderne, jeg har godt sådan oplevet, at når de er kommet, fordi så har folk spurgt, at man har fri, og jeg har som oftest arbejdet på landet, og vi har også arbejdet på at have fri der, men når man arbejder med noget, der har med dyr at gøre osv., jamen så skal de jo stadigvæk passes og have mad, og der er nogle sæsoner, hvor man er nødt til at måske lige gøre lidt mere. Så på den måde, så har jeg... Det er ikke sådan noget, jeg har gået og tænkt over, men sådan noget som det, som sker i julen i forhold til påske og til pinse og sådan noget, det synes jeg på en eller anden måde, det er sådan en god mix, som jeg oplever, at Gud han minder mig om sådan lidt dagligt. Jeg kan godt blive mindet om noget fra juleevangeliet, sådan lige på en høj sommerdag på 35 grader, så det er jo også spændende. Så hvis I synes, jeg måske en gang imellem ikke er sådan helt på mærkerne, sådan lige i forhold til, nu er det påske, så skal vi sådan være ekstra med det. Så er det simpelthen ikke af ond vilje, det er bare sådan på en eller anden måde, som jeg skruer sammen. Men pinsen blev især for mig og min familie et helt særligt vendepunkt. Ikke fordi at det, der skete, det skete i pinsen, men det, som vi læser om her i Joels bog, på en eller anden måde blev en endnu større virkelighed, der er midt 80'erne, fordi at mine forældre havde stiftet lidt bekendtskab med nogle bekendte, nogen som de var sammen med, i forhold til det her med at blive døbt med Helligånden.
Og det er måske nok bare hele det her begreb med, at man siger døbt med Helligånden, at det måske var en lille smule farligt, de kreds, de kom. Så blev det måske en anelse mere provokerende. Men jeg kan ikke huske, om jeg har været sådan en 4., 5., 6. klasses elev, da det her det ligesom begynder at ske. Så jeg har været den ældste af den børneflok, der var hjemme hos os, men også af den børneflok, som på en eller anden måde lige pludselig gav sig til at samle sig i vores hjem som husmenighed. Og den her oplevelse af at få lov at mærke det her med Guds kraft og Guds altså det her indtil var umuligt for Gud, det har jeg måske altid førhen tænkt lidt som, eller oplevet som lidt på afstand. Men jeg har alligevel været så ung, så jeg har nok ikke sådan den der fornemmelse af et før og et efter, har måske ikke været helt så tydelig, som den var for eksempel for min far. Og jeg stillede ham det her spørgsmål her i sidste uge, fordi vi lige havde anledning til, at vi kørte sammen fra, ned fra Kolding af, og så op til Herning. Jeg spurgte ham, hvad var den her, altså hvis du ligesom skulle sige med ord, i det, som du har levet i før, fordi der var ingen tvivl om, at han var en personlig troende, og var en kristen. Det var det, vi udlevede i vores hjem, på alle tænkelige plan. Og jeg anerkender alle dem, som bekender Jesus som herre i deres liv. Så tænkte jeg, hvad var det, der ligesom gjorde det her med at blive døbt med Helligånden? Hvor han bare havde den her at sige, men det var ligesom at træde ind i en anden dimension. Det var den her oplevelse af, at Guds ord åbnede sig på en helt ny måde. Og de her ting, som man tit læser om, især omkring pinsen og de her ting og sager fra 1. Korinther brev kapitel 12 med nådegaverne osv., på en eller anden måde så blev det lige pludselig noget, som var håndgribeligt. Og for mit vedkommende, så det der med at have den oplevelse af lige pludselig at have de her andre familier, der lige pludselig blev en del af den her samling her. Det skal så siges, at vi var så heldige, at det var mennesker, som i forvejen var gode venner med mine forældre. Og vi var gode venner med dem også, og de havde børn sådan cirka i vores aldersgruppe. Så vi var lige pludselig en stor flok børn, som også kunne mødes her. Jeg tænker, med de familier, vi er, så er vi hurtigt været 20-25 børn og så forældre, ikke også? Så vi havde det jo både sjovt, men vi fik også lov til at være en del af det her. Og det, som jeg oplevede, var sådan det ekstraordinære, det var det her med, at lige pludselig så var det her Guds liv, og det, som foregik sådan med Guds tjenester og ting, jeg sagde, det blev noget, som vi alle sammen kunne tage del i. Det var ikke forbeholdt på én person med en bestemt titel. Og jeg er helt med på, at ting må godt være ordnet, og det må også godt være sådan, at at der er nogen, der gør noget, og nogen, der gør noget andet. Men det her, den her oplevelse af, at blandt andet sådan som nadveren, og det her med, at vi kunne bede for hinanden og sådan noget, vi behøver ikke at henvende os til en præst for, at det her det kunne ske. Lige pludselig så vi alle sammen udrustet til at gå ud og gøre det, som Gud han ville have, vi skulle gøre. Og som jeg husker det, så da jeg begyndte at ligesom have fået knækket koden til at læse, så var jeg egentlig ret hurtig i det her med at læse i en børnebibel, og ret hurtig i det her med at finde en bibellæseplan og læse der. Og den oversættelse, der, som var før den her, eller den gamle oversættelse, som vi kalder den, den havde så de her små henvisninger nedenunder. Så jeg oplevede det her med at kunne tage på rejse i noget, som jeg synes var spændende. Så man kunne komme både fra ny til gammelt testamente i løbet af kort tid, hvis man sådan rigtig blev fanget af de her ting. Og så også få den her oplevelse af, at den her dimension af Helligånden, som kom ind over det. Det blev en helt anden slags møder, end det, som vi var vant til. Vi oplevede det her med tungetalen, vi oplevede det her med det profetiske ord, få en hilsen fra folk. Og også hvis der var en problematik om en eller anden ting, så søgte vi Gud i fællesskab. Og så kunne der godt være nogen, som sagde, jeg har den her oplevelse ind i det her. Så det på den måde kunne blive en opmuntring, en udlæggelse af tungetale, og det her med at lægge hænderne på syge, det var også noget helt, helt anderledes. Men som sagt, det her med, at det kom ind i en helt ny dimension, det var sådan den her oplevelse,
far han havde. Og det her med Gud, det her med Jesus, det har altid fyldt noget i familien. Og for mit eget vedkommende, så kan jeg ikke huske på noget tidspunkt, at jeg har ikke sådan den dag, hvor jeg kan sige, at det her blev jeg frelst. Men jeg kan godt huske der, hvor der var en anden dimension, vi ligesom på en eller anden måde trådte ind i her. Og når jeg sådan har spurgt min mor om de her ting, fordi hun har flirtet lidt med de her ting inden, fordi det var hendes forældre, der var ikke helt så, hvad kan man sige, sort ved i, hvor man kom. Det, der var ikke vigtigt for dem, det var jo det her, om du troede på Jesus. Så hvis min mor, hun sådan foreslog min far, at de skulle prøve noget andet, at hun sagde, at det var ligesom at holde en rød klud op for en tyr. Fordi det går man bare ikke. Men Guds ånd kan. Og vi er hvad hedder det? Og vi er taknemmelige for, hvad Gud han har gjort der. Jeg har aldrig været i tvivl om mine forældres tro på Jesus, men jeg husker tydeligt, at troen kom til at fylde meget mere på det daglige plan. Og det er jo ikke fordi, at vi gik også til børnemøder og ting og sager, men på en eller anden måde, så fik jeg bare den her oplevelse af, at Gud han var inde i detaljerne. Jeg kunne invitere ham med i min arbejdsting, jeg kunne invitere ham med i alt, hvad der havde med lektier at gøre og sådan noget. Så nogle små praktiske detaljer, som man egentlig ikke kunne vide på forhånd, hvor man sådan skulle shush sig til noget. Altså selvfølgelig kan det også have noget med erfaring, hvor man sådan ligesom kunne stands op og sige, hvor skal jeg lige stoppe med det her? Hvor skal jeg lige gøre sådan og sådan? Hvor jeg har oplevet igen og igen, hvordan at tingene de har bare passet inden for millimeter eller en meter eller noget andet noget. Det var sådan den her oplevelse, som vi havde. Jeg har en kammerat, som vi gik jo 5K sammen med, som på et tidspunkt delte hans vidnesbyrd i forhold til det her. Og hans sagde det lidt på en anden måde, men han siger også, han er også kommet i kristens sammenhæng. Men det her med at blive udfordret til det her med, at du er nødt til at søge efter at få fat i Guds kraft og blive døbt med Helligånden. Og det var sådan en måde, som jeg kunne forklare det på. Og for hans vedkommende, så var han måske ikke helt klar over, hvad det var, han gik ind til, men han havde alligevel en oplevelse af, sammen med hans kone også, at det var det, de skulle gøre. Og for hans vedkommende, så var det her med os. Vi har bedt for dem, at de må få lov til at opleve Helligånden komme over deres liv. Og så min far var også med til stede, og han siger det her med, i forhold til at bede i tunger. Så han ligesom sagde, min far sagde til ham, men har du en oplevelse af et eller andet ord, som du kunne have lyst til at sige? Du forstår ikke, hvad det er, men det der med at ture og sige det ud, kan sagtens være en start på det her. Og det fik han en oplevelse af, hvordan at det her det ligesom blev effektueret, og virkelig bare kom til at fylde noget for hans vedkommende. Han skriver sådan her, det er mange år siden, og det er sket meget siden, det her det skete. Og jeg kan i dag med sikkerhed sige, at det er blevet i tunge gør en stor forskel i mit liv, når jeg husker at gøre det. Vi oplever nok alle, at vores liv med Gud går op og ned, og at vi nogle gange er meget tæt på Gud, og andre gange føles det langt fra. Nogle gange, hvor jeg har følt mig langt fra Gud, så har jeg begyndt at bede i tunger igen, og jeg oplever at ændre retning og fokus. Jeg kommer tit til at glemme det, men bare 10 minutter hver dag gør en kæmpe forskel i mit liv. Måske vil du opleve det samme. Når jeg beder i tunger, ved jeg ikke, hvad jeg vil bede om, eller måske hvem jeg beder for, men jeg kan tydeligt se det på mig selv og min opgivelse, hvis jeg ikke gør det. Og han skriver sådan her, døb med Helligånden, det er ligesom Guds kraft. Det er lidt ligesom at grave en ny skjern å med en skål. Det er hårdt, og opgaven ser umulig ud, men med Guds kraft er det som at sætte sig ind i en gravemaskine, og se Gud virker med. Og det skal sige, at han er uddannet på landet og sådan noget, så det var det praktiske eksempel, det var let at gå til for hans vedkommende. Når at man fortæller om nogle af de her ting, som man har oplevet førhen, så kan man virkelig, fordi der er ting nyt, og man synes, at der er nogle ting, som man oplevede lidt mere på et dagligt plan.
Og jeg tænkte på, at her sidste sommer var der især op på sommercamp, kom den her sætning frem, det her med, at Herre gør det igen. Hvor vi på en eller anden måde blev mindet om det, som Gud han gjorde for snart 30 år siden i Danmark, i forhold til en åndsudgydelse ind over vores land, som gjorde, at blandt andet Pinsemissionen voksede fra 3.000 til 6.000, har ladet mig fortælle. Og jeg har før stillet det her spørgsmål til rette vedkommende, synes jeg selv, om det her med, hvorfor stoppede de her ting? Og når jeg også sådan tænker på det, som vi oplevede dengang, det er ikke fordi, jeg på den måde tænker, at det stoppede, men hvorfor fylder det ikke mere, end det gør? Hvorfor er den her begejstring måske ikke helt så tydelig? Vi har jo alle sammen længsel efter, hvordan ting skal være. Vi har haft et første møde med Gud. På et eller andet tidspunkt, så bliver tingene hverdag. Og så kan man godt synes, at så bliver det sådan lidt det samme og det samme. Og når så vi, den her sætning dukker op med, Herre gør det igen, så kan vi nok alle sammen få forskellige billeder af, hvad er det så? Det skal være, og så kan vi godt komme til at forankre os i, at det skal være på nogle bestemte måder, før det er rigtigt. Da jeg stillede det her spørgsmål, hvorfor er det vi ikke, hvorfor stoppede det her, og hvorfor oplever vi ikke mere af det her? Og det eneste svar, jeg fik i forhold til det her med, at hvorfor det stoppede, det var det her med, hvor vedkommende sagde, jeg tror, at vi bedrøvede Helligånden. Så siger man, hvad skal der til for at vi undgår det, hvis vi får lov til at opleve og gå ind i det her? Og der sagde han, det tror jeg ikke, I kommer til. Og det var faktisk ikke et særligt rart svar at få et eller andet sted. Med mindre, at det var et profetisk svar. Også fordi det er svært at måske at håndtere i forhold til, for jeg kender godt mig selv, og hvilke tendenser vi kan have som mennesker, ikke også? Men jeg har nok sidenhen valgt at sige, at jeg er nødt til at stole på Gud, at du vil lede os igennem det her. Om ikke andet, så kan jeg jo have den her sætning i baghovedet, det her med, at vi ikke kommer til at bedrøve Helligånden. Og jeg stillede så det spørgsmål her, sige, men hvordan bedrøvede I så Helligånden? Og det fik jeg egentlig ikke noget svar på. Og det ved jeg heller ikke, om de nødvendigvis selv vidste. Men når jeg sådan har kommet til at tænke over tingene efterfølgende, når jeg sådan har kigget lidt ind i forskellige situationer, hvor man kan se, at der er noget, der har været rigtig godt, hvor det så lige pludselig ikke er godt længere. Kan jeg ikke lade være med at tænke på sådan noget, som når ting er for meget i kontrol, kontrol i det rigtige sted, i den rette mængde, det er godt. Men der er også noget kontrol, som gør, at tingene de dræbes, og at der ikke er plads. Det er ikke fordi, jeg tænker, at nu skal jeg begynde at pege fingre efter en hel masse forskellige ting, for det synes jeg slet ikke, jeg er i stand til. Men jeg tror virkelig på, at det der med, at når vi, det her vi længes efter, det vi også kommer til i endnu højere grad at bede om, og skal få lov til at se det lykkes, og når vi så står midt i det, og tænker, at det her det skal vi få lov til at se, det fortsætter. At den her kontrol, at vi må være opmærksom på, at vi ikke, fordi at lige pludselig så kommer der mange mennesker til, fordi at de bliver tiltrukket af det, som Gud han gør, Guds ånd gør, at så skal vi på en eller anden måde have orden på tingene. Og det skal virkelig være en orden, der på en eller anden måde er forordnet af Helligånden. For noget tid tilbage, så var jeg til en seniorpræst af samling, og der var en, Prem Vest, som leder Korsør i Pinsekirke. Han starter op med en gammel sang. Og den er faktisk fra 1649, så jeg vil påstå, at den er gammel. Stammer vist fra Tyskland af. Men den starter med, at lover den herre. Og så i det første vers, så står der her med, åndelig leg vil jeg lære. Og på en eller anden måde, så den formiddag, også i forhold til de ting, som var lidt orb, så havde jeg bare den her oplevelse af, at her gemmer sig en eller anden form for hemmelighed i forhold til det her med, at vi også må få lov til at opleve den her frihed i forhold til det, som Helligånden vil.
altså at åndelig leg vil jeg lære. Og det er ikke fordi, at jeg er imod, at tingene, de, at man ved, hvad ting er. Og Paulus, han siger også, at der også skal være orden i tingene osv. Men der er jo rigtig mange mennesker, som har fået lov til at opleve Guds kraft, fordi de har længtes efter det, og så har bare prøvet at træde ud i det. Og så kan man godt opleve, at der er nogle ting, som man gør fejl undervejs, og så kan tingene så blive rettet til. Men det der med, at vi hele tiden venter på den rigtige, lad os sige, brugsanvisning på, at sådan skal det være. Fordi hvis vi kigger på de medier, vi kan kigge på i øjeblikket, altså så er der lige så mange meninger og holdninger om forskellige ting, så det kan næsten kun komme til at forvirre. Det er ikke fordi, jeg tænker, at god undervisning må vi meget gerne tage imod, men det der med, at vi også må opleve en frihed til hver især at lade os lede af det, at lede af Helligånden. Og det har jeg bare en oplevelse af, at hvis vi, når vi får lov til at opleve igen og træde ind i sådan en vækkelsestid, selv har jeg en fornemmelse af, at det kunne også måske blive den sidste tid med den sidste indhøstning og det hele. Men lad os ikke være skråsikre. Lad os hele tiden være ydmyge over for, hvad er det, Helligånden vil. Være åbne for, hvad Helligånden vil, og ikke være hurtigt til at lukke noget ned. Jeg tror måske, jeg skal gå lidt en anden vej, end jeg først har planlagt. Jeg har faktisk slet ikke tænkt mig at skulle styre ind i Korintherbrevet, men jeg vil faktisk gøre det alligevel i 1. Korintherbrev kapitel 12. Og de første vers, det starter med det her med nådegaverne. Og det går jo så videre egentlig over i 13 og 14, hvor 13'erne, det er det her, vi kalder kærlighedskapitlet. Men der er noget her, som jeg synes, jeg blev mindet om her under gudstjenesten, er ret væsentligt. Noget, som jeg læste tidligere den her morgen. Og står sådan her fra vers 12 af. Overskriften her, den hedder harmoni og enhed i forskelligheden. Og der er nogle ting her, som vi har hørt det igen og igen, men for mig blev det bare mere og mere magtpålæggende det her med, at vi får en forståelse af endnu mere, hvad betyder det her? Det er kapitel 12, 1. Korintherbrev kapitel 12, for vers 12. Det kan godt være, at vi kommer til at læse en del vers her. Det tror jeg godt bare, vi prøver at læse kapitlet ud. Men prøv bare også at lægge mærke til, hvad der bliver sagt her. Jeg står her, ligesom et menneskelegeme har mange forskellige dele, som trods deres forskellighed hører til det samme legeme. Sådan er det også med Kristi legeme. Vi bliver alle døbt til at tilhøre et og samme legeme ved den samme ånd. Hvad enten vi er jøder eller ikke jøder, slaver eller frie mennesker, og vi har alle fået den samme ånd, som vi kan modtage kraft fra. Et menneskelegeme består jo af mange forskellige dele med hver deres funktion. Hvis foden vil sige, at jeg hører ikke med til legemet, fordi jeg ikke kan gøre det, som hånden kan, så betyder det ikke, at foden af den grund ikke hører med til legemet. Eller hvis øret ville sige, at jeg hører ikke med til legemet, fordi jeg kan ikke gøre det, som øjet kan, ville det så indebære, at øret ikke hører med til legemet. Tænk, hvis hele legemet var øje, hvor ville hørelsen blive af? Eller hvis hele legemet var et stort øre, hvordan kunne man så lugte eller smage? Når Gud har netop skabt vores legeme med mange dele, og han har sat hver del nøjagtigt, hvor han vil have den. Hvis alle dele var ens, ville det jo slet ikke være noget legeme. Men nu er det sådan, at der er mange dele, og dog kun ét legeme. Øjet kan ikke sige til hånden, dig har jeg ikke brug for. Og hovedet kan ikke sige til fødderne, jer har jeg ikke brug for. Tværtimod, de dele af vores legeme, som synes at være de svageste, er i virkeligheden de mest nødvendige. De dele af vores legeme, som vi synes er mindre ærefulde, behandler vi med den største ære, og de legemesdele, vi generer os ved for at vise frem, sørger vi for at holde skjult under tøjet. Det er lige før, det udvikler sig, det her. Det har de andre dele af vores legeme ikke brug for. Gud har altså fået legemet sammen på en sådan måde, at de dele, der naturligt holdes i baggrunden, bliver vist en særlig ære og omsorg. Det er ikke for, at der ikke skal være splittelser i legemet. De enkelte dele af legemet skal have lige så meget omsorg for hinanden, som de har for sig selv.
Hvis en del lider, så lider alle de andre legemes dele også. Og hvis en del bliver hædret, så glæder alle de andre dele på legemet sig også. I udgør altså til sammen Kristi legeme, men hver for sig er I kun en del af det. Og de dele, som Gud har sat i sin menighed, er først og fremmest apostlene, dernæst er profeterne og for det tredje lærerne. Desuden er der dem, der gør under, dem, der har nådegaver til at helbrede syge, dem, der er gode til at hjælpe andre, dem, der har evner til at organisere, og dem, der har forskellige slags tungetale. Er alle dele på legemet apostle? Er alle profeter? Er alle lærere? Kan alle gøre under? Har alle nådegaver til at helbrede syge? Er det alle, der kan give et budskab i tunger? Eller kan alle udlægge et sådan budskab? Søg blot efter de største nådegaver, men lad mig først vise jer noget, som er større end alt andet. Og så er I meget velkommen til at læse videre her i 1. Korinther kapitel 13 og tage 14 med os. I kapitel 14, vers 1, så siger han sådan her: stræb efter at vise kærlighed og søg de åndelige gaver, især den profetiske gave. Så der er nogle ting her, som Helligånden giver, som han beder os om faktisk og stræbe efter og søge efter, men mest af alt kærligheden. Men i det her, jeg kom sådan til at tænke på det her med, at vi er lemmer på det samme legeme. Man kan godt undre sig over, hvor mange gange vi har oplevet hver især en eller anden form for splittelse. Og jeg tænker måske, at det er på grund af måske vores kærlighed på en eller anden måde er mangelfuld. Det kan også være på grund af, at vi på en eller anden måde er så forblændet af vores egen tjeneste, vores egen åbenbaring af ting. Jeg skal være den første til at lægge mig ind under den bus, fordi at jeg kan godt huske det der med, at når man har fået en åbenbaring om noget, så bliver man bare særlig nidkær omkring det. Og det er ikke fordi, jeg siger, at man ikke må være det, men det der med, at man først og fremmest starter hos sig selv og lader det få lov til at være liv der, og så kan man dele det med nogen stille og roligt. Jeg synes, vi mangler noget ind i vores menigheder i dag nu. Og det er især, kan jeg ikke lade mig at tænke på sådan noget som altså vores hvad kan man sige, evangelister. Mange af dem, de kører solo. Og det kan vi godt give dem skylden for, men er det ikke måske lige så meget os som menighed? Resten af menigheden. På en eller anden måde, fordi at vi ikke har været i stand til ligesom at favne det her, den her forskellighed, som vi er. Jeg ved godt, at næsen, hvis den skulle have meget tæt fællesskab med sine tær, efter en lang dag i gummistøvler, det er sådan et miskmask, men vi hører sammen, ikke også? På en eller anden måde, at vi vi er med til at fremelske hinandens forser. Fremelske det, som Gud han har givet os hver især. Og det tror jeg, det er en af de ting, som måske er det allermest vigtige, at vi beder Helligånden at give os en kraft til. Det er at opleve den her enhed, som Gud han faktisk har kaldet os til. Så at vi må få lov til at opleve det her med en kirke, en menighed, som bliver udrustet og oplært af den femfoldige tjeneste med apostlene, profeterne, lærere, hyrdere, evangelister. Glemte jeg nogen? Så at vi ikke hylder nogen mere end andre, men vi prøver at favne det, som Gud han rent faktisk ønsker at give os igennem dem. Så ved jeg godt, der er nogen, og det har jeg selv en tendens til, at når først er der noget, som jeg sagde også før, man har fået en åbenbaring omkring, så kan man ikke vige fra det. Vi kan slet ikke se det her med, at billedet måske er lidt større end den her firkant, jeg kigger ind i. Men at der måske kan være en ring udenom, eller indeni, eller hvad vi er. Det er min bøn, at det må være vores bøn, at vi må få lov til at opleve, at den her enhed, at det her, vi er kaldet til at være et legeme, at vi må få lov til at opleve, at i den her vækst, som vi også tror på, ligger foran på den ene eller den anden måde,
at vi må opleve, at vi bliver Gud er god. Rigere på flere legemesdele. Giver det mening? Ja, det var sådan lidt en anden retning end først planlagt. Men som vi hørte også tidligere her, jeg synes det var så godt, det Sanne start med det her, med i forhold til, hvordan får vi lov til at opleve de her ting ind i vores liv. Det er kun ved en ting. Det er det, at vi vælger at træde ind i fællesskabet og drikke ind af det, som Gud han har for os. Det taler rigtig meget til mig selv. Jeg kunne være meget bedre til at drikke, end jeg gør. Og det tænker jeg, vi vil kalde på os alle sammen til at drikke ind endnu mere. Ikke som en fordømmelse. For nylig har jeg været vidne til, hvor der er faktisk rigtig, rigtig mange kristne, også modne kristne, et eller andet sted, som det her med ord, det her med fællesskabet med Gud og sådan noget, hvor man åbenlyst ligesom giver udtryk for at sige, det her det er tungt, det er kedeligt, og alt muligt andet. Og det er virkelig min bøn, at vi må få lov til herudfra at sige, det her det er liv. Det her det er liv i overflod. Det er her, vi får lov til at opleve også, at Gud han udruster og han glæder os. Og det er det, som Helligånden er med til at gøre. Helligånden giver liv, og bogstavet i sig selv skaber død. Det her med, at vi kommer ind i den position, hvor vi, uanset vores omstændigheder, er klar på at lade os fylde. Og at vi også, som Pi var inde på i forhold til det her med nadveren, det her med, at vi har så mange ord fra Gud af om løfter. Der er mere end 40 forfattere. Og tingene, de hænger sammen på kryds og på tværs på en måde, som det er svært for nogle computere at regne ud. Det tager i hvert fald rigtig lang tid. Man skal virkelig være kynisk for at sige, at det ikke er guddommeligt, hvis man sådan får kigget det efter. Men det der med at lægge mærke til det, som Guds ord har talt om, det som allerede er opfyldt, så er der en rigtig god chance for, at det sidste også bliver opfyldt. Vi har nogle ting i vente. Vi har nogle løfter, som ikke gælder for en bestemt tid. Men det, som vi også bad om her før, det her med, at det, som det her er også Guds ord for, det er det våben, som smedes imod os. Det skal ikke have en fremgang. Det kan godt være, at blive ramt, men vi kan stadig få lov til at vandre videre på grund af det, som Gud han har gjort for os. Jeg ved faktisk ikke lige præcis, hvordan jeg skal runde den her af. Men jeg synes, vi skal bruge tid på, også selvom det bare lige handler om, at vi er stille et øjeblik, så må han bede Helligånden om at møde os på ny. Jeg ved, at vi længes efter mere end det, vi står i nu, og nogle gange så kan vi længes efter noget, der var engang. Men når vi gør det, at vi så også er der, og vi er klar til at give plads til det nye, som Helligånden ønsker at komme med. Så vi ikke sidder fast i bestemte måder at gøre ting på, hvis Helligånden rent faktisk ønsker at gøre tingene på en anden måde. Også, hvad siger du? Rigtig gerne. Det var bare lige, ja, det kan jo rigtig godt lide, at du lige siger det her, fordi jeg tænkte, det du sagde om sommerkamp sidste år, her gør det igen. Ja. Men tænker han, at her gør noget nyt. Ja. Ja. Og det er jo det. Og årsagen til, at jeg egentlig også var rigtig glad for, at vi lige havde sommerkamp-videoen på inden her, det var sådan den der sammen, der gør vi en forskel. Det er ikke ved en eller anden solo-ting. Og det er jo det, der er også for Guds ord taler om det her med, at vi må tage vores kald og tjeneste alvorligt. At vi tør stole på det, som han har lagt i os,
ikke, at det er navn, vi har skabt os, titlen, vi har fået. Ja, det her, lad os bede Gud om noget nyt også. Ja. Helligånd, kom. Og med os. Beder dig om et om ny fylde, en ny ild, ny vin. Helligånd, kom. Kiosu prakasante ramani. Deblatru kutono massa praki salaviera montoro kusuntrumani entra che salabante. Helligånd, kom. Kuprakasante ramande ente. Ja. Helligånd, her, vi længes efter det, som ligger foran. Vi længes efter at se løfterne indfriet. Vi længes efter at se evangeliets kraft til frelse af nå mennesker, at vi må se en stor og en hurtig høst. Vi længes efter så mange af de ting, og helbredelse af mennesker her. Helligånd, kom. Helligånd, kom. Hjælp os til ikke at stå i vejen for den måde, som du ønsker at gøre tingene på. At når vi også kalder på, at du må gøre det igen. At det så ikke betyder, at det skal være på den samme måde, men at du giver os her at kunne genkende, når du gør noget. At genkende der, hvor vi må begejstre os og være i lovprisning og taknemmelighed over det, som du gør for os. Gør ind i vores liv. Gør ind i andre menneskers liv her. I Jesu navn her. Du sukura masabra kasam taladese trimente vatsam.